Og så er Jørgen og jeg i mellemtiden kommet overens, og vi har aftalt, at han forsøger på i løbet af denne uge at få etableret de forskellige forbindelser til grammofonforhandlerne og på mandag at udarbejde den hitliste, som jo altså er så stærkt savnet herhjemme. Og så skulle vi, om alt går vel, et lille forbehold må vi tage, for forløbet er vi jo kun ved aftalen, så skulle vi altså, om alt går vel, på tirsdag i udsendelsen mellem lektierne kunne bringe denne hitliste, og det er din aftale, Jørgen. Fuldt ud. Udmærket. Og så slutter vi mellem lektierne af med Mexican Joe med Pat Boone, og til sidst Dixieland Parade med Bob Anders og hans orkester.